Hvad er det for en nyhed, du har fået at vide i dag? Hvad skal der ske til jul og nytår her i vores familie? Der kommer en, at vi får en baby. Ja, det er rigtigt. Hvad synes du om det? Det føles bare sådan lidt peger. Det har bare sådan, man peger. Hvad håber du, det bliver så? Jeg håber bare, det vil jeg faktisk ikke. En dreng eller en pige? Jeg må det faktisk ikke. Du er måske ligeglad. Ja, så var jeg ikke ej. Du er jo også vant til at være storebror, ikke? Hvis det var for en pige, så er der så flest piger familie. Ja, det er der. Men hvis det bliver en dreng, hvad så? Flest drenge. Ja, det er rigtigt. Hvis nu det bliver twinger, Ja. så er der mange, jeg skal holde styr på. Det er der. Hvad må det bliver for en lille en? Det er 2. Ej, jeg tror kun en. Men det er min overlæg. Nej. Karla, hjælp dig med. Det er godt. Karla sagde lige op i sofaen. Ja.